Jeg kalder den tykke Bertha. Sviske nummer 1. Første søsættelse. Du kunne godt have hjulpet ham. Han er jo ikke så god til sådan noget her. Måske at sætte den der 2 lynlås helt op i toppen, ville i hvert fald være en klog idé. Okay, hvis jeg går herover. Den flyder bare. Jeg kan ikke sætte mig langt væk, så jeg ikke kan nå. André, jeg synes, du skal hoppe ud i den. Hvor mange her synes, André han skal lægge sig ind i teltet? Okay.